Nej, julemanden findes ikke, men troen på ham er stærk, og han er en fantastisk figur, og så er han eftertragtet af mange. Jack Skellington forsøgte at kidnappe ham i The Nightmare Before Christmas, og lidt samme skæbne overgår ham i en ny dansk julefilm. Den hedder Den Magiske Juleæske. Den Magiske Juleæske er lavet af Jakob Lei, som bruger en helt særlig teknik, hvor han blander stop motion og computeranimation, og det gør, at den ser helt speciel ud. Kom ind. Nå, hej med jer. Hvad så, fandt I ham? Jeps, så nu er julen reddet. Julemanden selv er måske ikke så spændende, men den onde Krampus, der vil have fingre i hans job, er sjov, og Rasmus Bjerg stemme tilpas nedrig. Det er mig, der er julemanden! Fang ham! Det er en julefilm for de mindste, dem der gerne vil tro på julemanden lidt endnu. Og den er også lavet i et tempo, så alle kan være med. Prøv at se den. Det er Herman. Han er ikke søj. Der er jo nogen, der har spist den. Ja, det er bare vist mig. Jeg kom bare til det. Det er alt sammen lige meget nu. Julemanden findes ikke. Det er bare Alfred, der er den. Nå, hvordan ved du det? Jeg så julemandsdragten inde i Alfreds skab. Det er bare en stor løgn.